Hej med jer, og velkommen hertil. Så er det den sidste og afsluttende video øh, i den her prædikenserie, Ringagt, ikke din ørken. Vi har talt om at øh, om ørkenen, vi har talt om, hvad den gør ved dig, og vi har talt om det i forhold til de her tider, som vi står i. Og øh, i går, eller i forårs blev det så, fordi jeg havde bøvl med teknikken i går, øh, der, talt, der havde jeg tre øh, punkter. Øh, omkring ørkenen, at det er et tilflugtssted, at det er et sted af ro, et stillhed, øh, hvor, at, hvor at vi kan møde Gud, at det er et mødested, øh, hvor Gud ønsker at møde os. Og øh, egentlig vil jeg gerne bare hoppe ind i de punkter, som jeg har til i dag. Og det første punkt det er, at ørkenen er et forsoningssted, at øh, det er et sted, hvor at Gud han ønsker at mødes med os, hvor at han ønsker, at vi skal møde ham. Og vi har talt om Jesus, vi har talt om David, vi har talt om Elias og, og også om Moses. Og i dag der vil jeg nok bruge lidt mere tid på at og, og tage det, som øh, israelitterne oplevede, det, som Moses oplevede igennem den ørkenvandring, som de kom på. Og i 2. Mosebog, kapitel 19, der står i vers 1, nøjagtigt to måneder efter, at israelitterne havde forladt Ægypten ankom de til sinai -øgnen. De havde flyttet lejren fra Rifidim og var nu kommet til sinai hvor de slog lejr ved foden af bjerget. Moses gik op af bjerget for at mødes med Gud, og Herren råbte til Moses fra bjerget, bjergets, top. Sig til israelitterne, Jakobs efterkommere, I har set, hvad jeg har gjort mod Ægypterne, og hvordan jeg bar jer på ørnevinger og bragte jer hertil. Hvis I vil adlyde mig og holde jeres del af pakten, så vil jeg udvælge jer blandt alle folkeslagene til at være mit eget folk for hele jorden tilhører mig. I skal være et indvidet folk, et folk, der adlyder mig som jeres konge og tilbeder mig som jeres Gud. Sådan skal du sige til Israelitterne. Det sjove er, at da Gud han fører Israelitterne ud af Ægypten, så fører han dem jo ikke direkte ind til det forjættede land. Men han tager dem af en omvej, og det gør han for at de skulle lære ham at kende, for at de skulle møde ham, og vi kommer til at kigge på nogle vers her senere, som virkelig understreger det her med, at Gud ønsker ikke bare at gøre noget for det, men nogle gange så tror jeg at Gud, han putter os i nogle situationer, hvor at vi står uden kontrol, hvor vi står uden og øh, egentlig vide, hvor er vi på vej hen. Øh, men hvor vi skal overgive kontrollen til ham. Hvor at vi skal tilbe ham som vores konge og som vores Gud. Øh, hvor han vil vise, som han viste for Israelitterne, at han har kontrol over det her. At han er med. At han ikke svigter os. At han ikke forlader os. Men han står med os i de her svære situationer. Og, øh, og, og, og også vide, hvor har vi ligesom vores fundament. Hvor sætter vi os vores fødder. Øh, øh, satser vi på... Øh, på, på, på vores pension, satser vi på vores, øh, på vores øh, arbejdsgiver, satser vi på vores myndigheder, satser vi på de ting, som, som har det? Øh, eller, eller er det Gud, der er vores kilde, er det ham, der er fundamentet i vores liv? Og jeg tror, at Gud han ønsker, også i situationer som du og jeg, vi står i i dag, og, øh, at være lige op det. Være fundamentet, være kilden, være vores Gud, være vores konge, og være din Gud, og være din konge, som viser sig trofast. Så jeg tror bestemt, at, at, der, at Gud han ønsker os i den her tid at forsone sig. At han ønsker, at vi skal øh, komme til ham, og, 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 lige så vel som han ønsker at komme til os. Og så tror jeg, at ørkenen er et forberedelsessted. Øh, Jesus han blev testet øh, i ørkenen, efter han var blevet døbt. Det talte vi om i en af de tidligere videoer. At han blev testet i ørkenen. At han blev, hvis du kigger på de tre spørgsmål, han blev testet på, så er det jo, så er det jo tre grundlæggende ting, som vi bliver testet på i vores liv. Øh, I forhold til at skabe afstand til Gud, i forhold til at ville selv, i forhold til selv at skulle styre og selv at skulle kontrollere øh, og, og adskille os væk fra Gud. Og øh, det, der bruger øh, Gud ørkenen til at teste Jesus på lige netop det, bas det basale, det fundamentale. Øh, man kan også sige en forberedelse i forhold til, hvis vi kigger på David og historien om David, og også i forhold til hans indgang i hans kamp mod Goliat, som ligesom sætter det hele i gang. Øh, hvor man kan sige, hvor var det, han blev forberedt til det, han skulle gå ind i? Jamen det var i ørkenen. Det var ude at kæmpe med løven, ude at kæmpe med bjørnen. Øh, det var der, han blev forberedt til det, som lå foran ham. Og man kan sige, Moses, inden han kommer tilbage til Ægypten, så bruger han 40 år ud i ørkenen, hvor at Gud forbereder ham, hvor at Gud han, han, han leder ham og, og giver ham tid til at modnes og, og også kun ikke kun igennem de der gode tider og nemme tider. Det tror jeg også han har haft, men også igennem svære tider og hele tiden vide, om der ligger et eller andet foran. Så jeg tror bestemt Gud han også ønsker at vi skal Stå i det her og tage imod den her tid, vi står i, som en forberedelsestid, og sige, hvad er det, vi kan tage med videre her, som kan hjælpe os ind i det næste, som ligger foran. Så ligger der det her med, at det er et fornyelsested. Fornyelse, hvad er, når jeg slår det op i ordbogen, så står der, at det er en udskiftning af noget til fordel for noget nyt, eller gøre noget nyt. Øhm jeg synes, Johannes han er jo også en, en type, som også er i ørkenen, Johannes Døberen, øh, som jo kom før Jesus, og som forkyndte, at Jesus skulle komme, og forkyndte, at nu er Guds rige kommet nær. Og øh, han råber i ørkenen, du kan læse om det i Lukas kapitel 3 vers 1-5, at han råber i ørkenen, at Guds rige er kommet nær. Øh, Davids mænd, hvis vi kigger på dem i Samuels bog kapitel 22, øh, som han egentlig møder tidligere i Abdullams hule, som er øh, forarmet og, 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 og nogle sørgelige måske mennesker. Øh, I deres tid i ørkenen og i deres tid sammen med David øh, forvandler sig til at blive nogle, øh, blive nogle stærke kriger. Der kan, der kan komme noget nyt ud af det her. Øh, og, og også... Øh, her lidt tidligere i Mosebog øh, i kapitel 16, og øh, der, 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 der siger israelitterne noget sjovt. Øh, Gid vi dog i vers 16, kapitel 3, giv vi dog var blevet i Ægypten, jamrede de, der havde vi både kød og brød at kunne spise os med det. Det var bedre, om Herren havde ladet os dø der, men nu har I bragt os ud i den her ørken, hvor vi er ved at dø af sult. Det her med, at jamen, der er nogle tankegang, jeg tror på, at israelitterne havde brug for at komme ud af en af en slave mentalitet og finde ud af, jamen hvis de skal være Guds ejendomsfolk, hvis jøderne skulle være Guds ejendomsfolk, så måtte de have en anden mentalitet, så måtte der være noget nyt til. Og det kom jo til at tage betydeligt længere tid, end Gud måske havde tænkt. I hvert fald end de havde tænkt, fordi vejen fra, fra, fra Ægypten og der, hvor de skulle hen, var jo ikke så lang, så det tog 40 år. Men, men må vi også bruge den her tid til at forny os? Øh, må vi tage det her ind under huden og sige: Okay, Gud, hvad er det du ønsker, jeg skal lave om? Hvad er det du ønsker, jeg skal ændre? Jeg ved ikke om det med dig, men jeg synes, det er blevet klart for mig på flere områder i mit liv øh, i den her mærkelige situation, vi står i. At der er ting, jeg bliver nødt til at gøre om. Der er ting, jeg bliver nødt til at gøre anderledes. Øh, et, jeg kan ikke bare lade hverdagen få lov til at, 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 at tage overtaget. Jeg bliver nødt til at, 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 at komme ind og tage styring på og sige: Hvad er det egentlig? Ikke bare jeg vil, men hvad er det, jeg oplever, Gud, han, han vil, at jeg skal gøre. Og det er blevet vigtigt for mig i den her tid at, at, at lægge vægt på i mit eget liv og sige, jamen, okay Gud, jeg, jeg kan mærke, at jeg simpelthen bare har kørt for meget i hverdag og for meget i, i alle mulige spændende ting, synes jeg. man kan mærke, okay Gud, jeg, jeg, jeg skal være bedre til, også når det her det slutter, og holde fast i og, og trække mig endnu tættere til dig. Så det, altså, jeg sikrer mig, at det er dig, der leder og går rette sted. Og så kommer der et vigtigt sted, som jeg gerne vil, vil tage fat i. Og det, det kommer lidt i forlængelse af det her. Og det er, at jeg tror, at ørkenen det er et omvendelsessted. Hvis vi læser videre her i kapitel 16 i 2. Mosebog, så står der, at efter de har sagt det her, så står der, at, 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 at Moses siger til Aaron, sig til folket, at de skal komme frem for Herren, for han har hørt deres beklagelser. Det er jo i. Det er, jo, det er jo simpelthen skønt at læse. Og mens Aron talte til israelitterne, skete der noget ud i ørkenen. Alle vendte sig og kiggede derhen, og nu så de Herrens herlighed vise sig i en skyssøjl, som plejede at lede dem. Da talte Herren til Moses. Jeg har hørt israelitternes klage. Se til dem, i aften skal I få kød at spise, og i morgen tidlig skal I spise jer med i brød. Og der skal I indse, at jeg er Herren jeres Gud. En videre sagde Herren, jeg vil at mad falde ned fra himlen som regn. Folk kan så hver dag gå ud og samle så meget, de har behov for. For til den dag vil jeg sætte dem på prøve og se, om de vil følge mine befalinger. Se til dem, at de skal samle dobbelt portion på ugens 6. dag. Jeg vil sætte dem på prøve, om de vil følge mine befalinger. Omvendelse for mig er at Vend om for sådan, som du plejer at gøre, og gøre noget nyt. Det er sådan 380 grader, 360 grader matematik, Jeg øh, ved ikke min stærke side, 360 grader. Det hele var en rundt. Og, og, i dag så tror jeg meget, i hvert fald hvis jeg tager det på mit eget liv, så tror jeg meget, det handler om, at, og, og det som jeg oplever i den her situation, det, er det der med at se mig selv i øjnene og sige, jamen er der noget, som jeg gør, som er mit eget, som er sammen med kalsen, som ikke burde være sammen med kalsen? Er der noget, hvor jeg burde at følge Herrens befalinger frem for mine egne idéer og tanker? Og gode idéer, tit og ofte. Men er der noget jeg, andet, jeg burde gøre? Og er der steder, hvor jeg simpelthen bliver nødt til at følge Herren? Og det tror jeg. Og jeg tror, at vi også i den her tid skal opleve personligt, som kirke, som nation, skal opleve omvendelse. Jeg tror, der er mange, der har brug for at vende om til Herren. Jeg tror, der er mange i kirkerne, inklusive mig selv, som har brug for på, på ny at omvende mig tilbage til Gud. Og sige, okay, lad os stoppe med at lege. Lad os stoppe med at bare gå og have det godt. Lad os, lad os blive seriøse omkring Guds rige. Lad os blive seriøse omkring, og lad os bruge den her påmindelse om, at hele verden kan falde sammen. Det ser vi. Men Gud, han er der. Men Gud, han er svaret. Og lad os, blive, lad, os, lad os vende om på det og sige, jamen lad os ikke lege med det mere, men lad os være seriøse, lad os gå efter det. Lad os vende om til Herren, at han er Herren, og han er kongen, og det er ham, der leder os. Så det tror jeg, med de her punkter og med den her prædiken, så håber jeg, at du får noget, som du kan gribe fat i under et af de her punkter. Det kan være, at du kan gribe fat i alle punkter. Det kan godt være, at du kun kan gribe fat i et punkt. Men jeg håber, du får noget, du kan gribe fat i, som du kan bruge i den her tid. Fordi jeg, jeg tror, at Gud ønsker at bruge dig og mig i den her tid, vi står i. Øh, men jeg tror også, at det er godt, at vi også hver ind til, der forhåbentlig bliver lukket lidt op, at vi bruger tid på virkelig at søge Herren at vi bruger, bruger tid på virkelig at trække os tæt på ham, at vi bruger tid på bøn, at vi bruger tid på ordet, at, at, at du bruger tid på at grænse dig selv og sige, men er der noget, jeg, jeg skal gøre anderledes? Er der noget, jeg skal vende om fra? Er der noget, jeg skal, skal stoppe med at gøre og gøre noget andet i stedet for? Øh, det er tunge sager, men jeg tror, det er nødvendigt. Jeg kan mærke på mig selv, og så altså, du sige, du præst, og sådan noget, det burde jo være i orden, Jamen, jeg kan mærke på mig selv, der er områder. Hvor jeg har brug for at gøre, gøre anderledes, hvor jeg har brug for at blive mere seriøs, hvor jeg har brug for at blive mere, øh, mere målrettet i forhold til hovforresten. Det er jo den Gud, som jeg elsker og, og tjener og, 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 og er så taknemmelig for at have frelst mig. Jamen, han kræver også mit liv nu. Han kræver også, at jeg øh, lever for andre mennesker, og jeg lever for det kald, som han har givet hver enkelt af os. for hans ord. Øh, måske række ud med hans øh, kærlighed, hans væsen er kærlighed. Så øh, åh, må jeg ikke bare få lov til at bede for dig i din proces, at Gud, du må være til stede hos hver især af os. Tak for, at du må vise, hvad enkelt er os, ikke som en, ikke som nødvendigvis en dom ind over vores liv, men, men, men med den tyngde, du ønsker, det skal bære, at vi må se, hvor det er, vi skal gøre om i vores eget liv. Tak for, at du skærper os i den her tid. Tak for, at du giver os noget, som vi kan tage med ud af ørkenen ind i den næste tid. Far, så beder vi for kirken. Vi beder for kirkerne i byen. Vi beder for kirkerne i landet. Vi beder for myndighederne. Vi beder for, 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 for vores vidunderlige land. At du er med, og at vi må få lov til at se, far, at du bliver både herre og konge i det her land. Amen. Gud velsigne dig. Vi høres ved. Tak for nu.